Klassepolitik, det var noget, som i gamle dage fyldte rigtig meget i dansk politik. Spørgsmålet er bare, om det også er noget, der fylder noget nu. Der er der jo mange, både forskere og politikere og måske også vælgere, der har haft den opfattelse, at jamen, det er faktisk ikke rigtig noget, folk går op i det moderne danske samfund. Sagen er bare, at når vi spørger vælgerne, så kan vi se, at der er lige så stor andel af danskerne, der synes, der findes klasser i det danske samfund i dag, som der var i 1950'erne. Men spørgsmålet er så efter det, om det så også er noget, som vælgerne kan bruge, når de skal agere politisk. Og der har det jo stor betydning, hvordan partierne opfører sig, om det er noget, de taler om, når de taler til vælgerne. Og det er præcis det spørgsmål, vi gerne vil tage op med politikerne. Spørge dem, jamen, hvordan tænker I om det, og er det noget, I overhovedet bruger, når I taler til vælgerne?